Bare læg den på bordet, så skal I god nok få den. Okay, tak. Er sæden kommet? Ja, det er den. Jeg skal bruge den fra Jens. Yes. Det kommer lige en fra din kone af. Jamen. Det gik meget godt. Ja, det var da godt her. Få lige den her kop med. Jo, tak. En souvenir. Ja, tak. Det er sådan, vi gør det her på stedet. Nå. Det var det. Og din kop, den kommer lige her. Fedt. Værsgo. Tak skal du have. Held og lykke med det hele. Lige måde. Hvorfor går du ind? Spændende det her. Det ser sådan frem til at være far. Du bliver en fantastisk mor. Du bliver en fantastisk far. Tak. Mener du? Ja. Tak skal jeg. Hvad fanden?